Awards 2018 ham her er en ekspert i freestyle rap. I er blevet bedt om at nævne nogle ord, og så vil jeg prøve at lave en lang rap, hvor jeg fletter det hele sammen. Spisefri kvarter, motivation, mentor Danmark. Jeg kan næsten ikke klare mere. Jeg glæder så meget til mit spisefri kvarter, fordi der kan jeg trøste spise, fordi der er ikke nogen inspirerende folk, der kan undervise. Nu kommer der en ind og giver mig en spark. Goddag, jeg hedder Åge. Jeg er fra Mentor Danmark. Giv en stor hånd til Andrea Møge. Christoffer! Er der nogen, der er klar til at synge med? Predictable, written animal. I can't let you go, cause you're so good I can't bad, you know. My baby's bad, my baby's bad. Det er den eneste sang, som jeg faktisk nogensinde har skrevet på dansk. Jo, jeg er fed.